her er nu og tørvægge, så sad de begge to og lå. Sørens lille sneglekro, og hvis jeg ikke tager fejl, vil evigt glad til nat og snegl. Så er der solo! Basse, Jonathan, kan du danse? Giv lige et klap til Mads, der spiller klaver. Han er fra Sverige, og han bliver så glad, når man klaver. Og ved I hvad, nu kunne vi godt tænke os at høre, at I sang sammen for os. Har I taget de kraftige sangstemmer med? Det lyder sådan, det er godt. Synger I for os? 1, 2, 3. Marie. En evig glad, gik tur på et rabarberbrød.